Og action. Og goddag, velkommen. Velkommen til Mokko TV. Jeg er John, en gammel YouTuber. God fredag og god weekend. Nu er der gået en uge mere, hvis man ser det sådan tidsmæssigt fra min engelske vlog-video. Jeg har lige lavet sådan en engelsk vlog-video på et kvarter. Og lige fortalt, hvad jeg lavede sådan den sidste uge, og hvad min plan er for min weekend og næste uge og sådan ting. Det er jo ikke rigtig noget. Det er jo bare at være hjemme her. Jeg har jo fortalt, hvad jeg skal med min regning og sådan ting. Så jeg har lige åbnet sådan en Kokio chokolademælk. Jeg skal altså til at drikke den, fordi jeg er så ved at være 8 måneder gammel. De holder så til juni. Jeg har altså stadigvæk 8 tilbage eller sådan noget. 8-9, jeg må lige ud og tælle, hvor mange jeg har. Men jeg tænker mig at gemme dem til hver fredag. Så kan jeg lige lave sådan en kakaomælk, så jeg lige får mig en kakaomælk. Men klokken er 10 minutter i 11. Jeg har luftet godt ud, og jeg har lige lægget og spillet lidt på min mobiltelefon. Jeg har begyndt at downloade alle mulige computerspil. Nej, ikke computer. Det er sådan små spil på de der app. Jeg vil lige stille min mobil her. Det er nu 10.49. Op til 2, så 10.59 eller sådan noget, kan vi stoppe video. Eller et par minutter, bare sådan 10 minutter er jo fint at lave sådan en video her. Yes. Nej, jeg har downloadet nogle af mange forskellige de der spil-apps. Nu spiller jeg sådan lidt på min mobiltelefon. Jeg er ved at finde ud af, hvordan jeg kan optage video på min mobiltelefon. Det kan jeg godt finde ud af, fordi der er sådan et i hjørnet, sådan et ikon. Man kan optage spil på sin mobiltelefon, og så bliver den gemt på mobiltelefonen. Men det fylder altså meget. Jeg optog en halv time for sådan en app-spil. Det fylder altså 2,9 GB. Det fylder nærmest 3 GB. Problemet er, at jeg kan ikke få det ud af min mobiltelefon. Men jeg har jo noget, der hedder Google Drive. Jo. Der har man 15 GB gratis. Men jeg kan ikke begynde at proppe det op, fordi jeg bruger det altså nogle af de der Google Drive, bruger jeg til min Gmail for det til at virke. Så jeg kan ikke bare proppe det der Google Drive fuld af et muligt video, som jeg kan finde ud af at få ud igen. Og problemet er, at der er også forskellige Google Drive. Det er det, jeg bruger på min mobil, er ikke det samme, som jeg bruger på min gamercomputer. Så det skal jeg lige finde ud af, men ellers burde man bare kunne downloade. Jeg har jo Bluetooth på min gamer, men jeg kan ikke connect. Jeg kan ikke connecte min mobiltelefon til min gamercomputer Asus der til Bluetooth-drevet, og så downloade det til min computer der. Så jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvad jeg gør. Jeg kan heller ikke finde ud af, jeg har jo den micro SD-kort på min nye Sony Xperia 5 mobil. Jeg kan ikke finde ud af det video, jeg har optaget. Jeg kan ikke finde ud af at flytte det og kopiere det til mit SD-kort. Det der micro SD-kort. Hvis jeg kan gøre det, så kan jeg jo pille det ud. Og så tage mit micro SD-kort ud og proppe det i min almindelige computer. Det er det, jeg finder ud af. Men jeg kan ikke finde ud af det der. For jeg kan ikke forstå, hvor filerne er henne. Jo, jeg kan godt finde ud af at vælge film. Jeg siger select all eller vælge film, og så mute, eller jeg kan ikke mute min hukommelse der. Jeg kan godt se, at jeg har et lille gammelt SD-kort, en micro SD-kort på 32 GB. Men når jeg nu kopierer det, og så copy to, så kan jeg ikke finde det. Copy to what? Så det er ikke sådan, mobiltelefonen har jo ikke sådan et filsystem, ligesom Microsoft Stifinder, så jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvor tingene ligger hen. Nej, jeg er godt klar over på mobiltelefon. Der er nogle folder til foto, video og dokumenter. Der er så forskellige folder der, men jeg kan ikke finde ud af at flytte filerne rundt. Det er ikke bare sådan, man kan drag. Man kan select file eller en copy to, og man kan kopiere rundt sådan forskellige. Det er jo ikke ligesom en computer på den måde, at du kan oprette mapper. Den har jo ikke sådan en harddisk på den måde, tror jeg. At du kan oprette dine egne mapper og flytte rundt med dine filer og videoer og sådan noget. Det kan godt være, at man kan det, men hvordan man gør det, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om min mobiltelefon har sådan et stifinder-system. Ligesom på en,
på en bærbar computer, du åbner sådan en stifinder, så kan du oprette dine egne mapper på dit C-drev eller D-drev, det nu der hedder. Jeg tror ikke sådan en mobiltelefon har sådan et C-drev, at du kan lave dine egne mapper, og så min ekstern har det der micro SD-kort, det bliver så et D-drev eller et F-drev eller sådan ting. Det er nok ikke sådan, det fungerer. Så det er sådan nogle ting, jeg skal lære, men der så kunne jeg jo sagtens optage det der game-video, jeg sidder og optager på, når jeg spiller, så det kunne jeg jo sagtens. Jeg bruger mange timer på det nu. Så, men så interessant er det nok ikke. Men her næste uge her, så kommer min førtidspension om fredag en uge. Det siger, om en uge, når jeg laver sådan en video her, god fredag, god weekend, jamen, så er min førtidspension kommet. Og dagen før det er torsdag. Torsdag den 25. er min YouTube-penge nok kommet. Min YouTube-penge er så nærmest blevet halveret på 2 måneder. Fordi mine visninger faldt meget efter, at jeg stoppede med at lave video for min lejlighed. Jeg laver stadig video for min lejlighed på det her telt. Men I kan godt regne ud, det telt det står selvfølgelig ikke udenfor. Det står inde i stuen i min lejlighed stadigvæk. Så, men jeg har lige stoppet med at lave video fra min private lejlighed, så jeg laver ikke det der mongomadsko eller alt muligt. Og, men det kunne jeg godt, så skal jeg sidde her og skrælle kartofler. Jeg vil ikke begynde at slæbe baljer med vand ind og sidde her og skrælle kartofler og begynde at koge ris. Det står inde i min stue. Jeg skal ikke til at koge mad og ting og sådan nogle ting inde i min... det kunne man godt. Jeg kunne godt have sådan en kogeplade. Men så skal jeg stoppe. Jeg kan godt have sådan en kogeplade med 2+. Og så lave spejlæg eller stege med distapøls. Men det tror jeg så ikke bliver særlig lækkert. At stege med distapøls. Altså alt det der fedtstof, der er så sendt sig ind i mit telt. Hvis jeg begynder at stege hakkebøffer med distapøls og sådan nogle ting. Plus det der fedtstof, det vil sprøjte ud på her på det, tror jeg. Det har jeg ikke lyst til at gøre, så helt ikke. Hvis du koger noget vand og sådan nogle ting. Jeg sidder altså ikke særlig godt her. Jeg skal kravle rundt her med gryder med kogende vand i og sådan noget. Det har jeg altså ikke lyst til her. Så men man kunne godt på en campingplads, hvis man havde strøm. Så kan man så godt sidde ude i sådan en apsis her. Så det skal jeg så også have. Jeg skal have sådan en lille, i hvert fald til en. Et koge, så man kan koge noget vand eller stege noget hakkebøf eller andet der. Nej, jeg skal have sådan en elkomfur med dobbelt kogeplade, både en enkelt og i dobbelt. Det koster ikke særlig meget, sådan en koster måske under 200 kroner. Og faktisk måske også en lille boreovn. Man kan få elektrisk boreovn også. Og nogle af boreovne, så er der vist også kogeplade oven på boreovnen der, så det kan godt være, at jeg skulle have sådan en. En lille elektrisk boreovn med 2 kogeplader ovenpå. Det kunne være en god ting. Og så kunne man faktisk lave, hvis man køber sig en færdigret, eller en frostret, eller en færdigret. Hvis man er på campingferie i Danmark her, jamen, så kan man tage den med. Det gør ikke noget, at den tørrer lidt op. Jo, hvis man køber som frostret, så kan man have sådan en køleboks. Køleboks med enten med kompressor på, også sådan en, der går ned til 5 grader der. Så sådan nogle ting, og så kan man lave den frostret om aftenen, når den er tøet op og sådan nogle ting. Nej, man kan jo godt købe en frostpizza, og så putter man den i sådan en køleboks med kompressor der, sådan en lille køleskab der, så spiser man den bare om aftenen eller om dagen efter, det kan man jo nok. Så. Yes. Men jeg har luftet godt og grundigt ud. Varme er på nu. Jeg har lige skruet en varme en halv hak med over det hele nu, fordi der er jo blevet varmere nu. Sneen er ved at smelte derude over isen. Jeg kan ikke se så meget is, fordi jeg har ikke en sø ude i min baggård der. Men jeg tror også is og sådan noget er ved at smelte. Og skulle blive op til 11 grader på søndag, så det er ved at blive... vinteren er jo nok færdig, for nu kommer nok ikke mere sne og is. Men jeg får min førtidspension på fredag næste uge. Jeg har ikke rigtig nogen penge på mig. Jeg har 8 kroner i mit punkt eller sådan noget. Så jeg gider ikke rigtig gå ud. Og vi har også det coronavirus og sådan nogle ting. Så lige nu bliver jeg lige hjemme. Jeg har masser af mad. Jeg har nærmest mad også til det meste af marts måned. Jeg mangler lige noget ekstra smør og sådan ting. Min gamle mor vil komme forbi med det.
nogle mere poser mad, yes. Ved du hvad, skal vi bare stoppe? Jeg vil bare gemme videoen her. Nej, ikke videoen. Weekenden her. Jeg skal gemme weekenden her. Og så vil jeg spille på mobiltelefon, se Netflix, TV og sådan noget. Yes, lad os stoppe videoen, inden det bliver for langt. Yes, cut.